Sådan. Yes. Så har vi den her bevægelse, der siger op, ud, ned, op, ud, ned. Lodret 8-tal, der går ud af. Så vi, når der kommer 6 gange. 1, 2, starter i højre, 3, 4, 5, 6, og så ruller vi op, og ruller op på brystkassen. Så vender vi her, så siger vi op, ud, ned, 2, 3, 4, 5, 6, ruller op med bækkenet, ruller op med brystkassen, stopper her. Ja. Det er vigtigt, at vi tipper bækkenet op. Det er meget vigtigt også, at vi har løftet brystkassen her, så det ser rigtig fint ud. Arme og hænder, der er det kun, hvis vi laver lidt, så er det kun sådan lige med hænderne og underarmene, i underarmene. Så havde vi en anden bevægelse, det var rulle op og rulle ned. Så når vi har her, hvor vi siger bryst, så siger vi lidt bøjet knæ, tipper bækkenet op, og ligesom retter os op, ud, så bækkenet går op, ud, og så tager vi brystkassen frem her. Det er, når vi ruller op. Lidt ned i knæ, bækkenet op, sådan en omvendt kamel her. Så vi ned i knæ, bækkenet op, retter os op, og brystkassen frem i sådan en cirkel. Ja. Når vi går tilbage, så siger vi skulderryst, brystkassen rystet frem og ned. Og så har vi den sidste del af bevægelsen af kamelen, hvor vi siger og ind, ned, bækkenet ned her. Her. Ruller ned og ned. Når vi laver kamelen med bækkenet, så har vi her bækkenet op, giver slip, lille cirkel frem, skubber til med fodpuden og ind, og så det sidste, det er, at vi lige laver sådan en lille, giver slip med bækkenet, ligesom vi svejer lidt her, men bevægelsen kommer her foran. Så vi har bækkenet op, lidt bøjet knæ, rulle op, rulle op, rulle ned, rulle ned. Okay. Og så har vi, hvad var det mere, var det den her? Ja. Så siger vi op, og 2, og 3, så vi vender vi rundt her. Fortsætter med venstre hofte, ned 4 gange. 1, og 2, og 3, og 4, mens vi vender os om. Og så har vi igen. Gentager vi. Op, og 2, og 3, og vend, og ned. 2, og 3, og 4. Så skifter vi. 1, og 2, og 3, og 4. Vend, skift. 1, og 2, og 3, og 4. Bruger man dropkick, det kan man godt gøre til bevægelsen, så er det op, ned, op, i slip, op, ned, op, i slip, så vi kan være sådan her. Op, og 2, og 3, og skift, og 2 dropkick. Og 1, og 2, og 3, og skift, 2 dropkick. Og 2 dropkick tilbage. 2 dropkick her. Det var, hvis I skulle få nogle nykker med at lave tingene om. Altså.